er en kvinde, 29 år gammel. Eller måske skulle jeg droppe gammel, det er musik. Super. Ja, gør det. Det er super. Jeg er en kvinde, 29 år. Jeg er positiv af sind. Blå øjne og brunt hår. Lidt problemer med min lænd. Til gengæld er jeg ærlig. Jeg er frisk og glad og kærlig. Jeg vil give min kærlighed for din. Over middag og vin. Er du mere til kaffe end vin? Er det fint? Det skal ikke komme an på det. Bo Peter Madsen, han savler, når han spiser. Og han bliver madet af en kvinde yngre end ham selv. Han cruiser rundt i en kørestol, fordi han overlevede et biluheld. Og når han kigger på mig, så smiler jeg mit smil. Og ønsker jeg kunne sidde bag en rude i en bil. For hvad skal man da sige, når det føles så sæt, og jeg bliver helt forkert. Min kæreste siger, der ligger noget. Der ligger noget, jeg ikke har lyst til at se. som du ikke har lyst til at se. Han frygter, at jeg bliver chokeret. Men hvad ved en mand om det? Hvad kan der dog ligge i de skuffer, Ja, det vil du ikke vide. som jeg ikke må kigge i? Et brev fra en tidligere elsker. Et dirty fotografi. Jeg vil gerne rode i den blå kommode, men skufferne er låst, og jeg kan ikke få dem op. Og så er drømmen om kærlighed væk. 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 Og så er der sagsolo. Han har taget hendes grønne øjne med sig hjem, og nu ligger han i mørket og ser ind i dem. Og hun har taget hans varme arme med sig hjem, og nu ligger hun i mørket og favnes af dem. Natradioverden siger, at det er tid til at lukke ned. Og